Paragraf 11. Offside. Midterlinjen er neutral i forbindelse med offside. Rød nummer 11 er endnu ikke i offside position, da han står på midterlinjen. Hverken spillernes eller målmændenes hænder, arme tæller med, når vurderingen af strafbar offside skal tages. Det vil sige, indtil videre er spilleren onside, og det er han også nu, da det kun er hans arm, der har passeret midterlinjen. Hvis hans målmand kommer op til midten og gør det samme, så er han også stadigvæk onside, medmindre en del af hans hoved, krop eller ben passerer midterlinjen. Det må gerne være på midterlinjen, må ikke passere den, så kommer han i en offside position. Frisparket skal tages der, hvor strafbarheden opstod, selv hvis det er på egen banehalvdel. Ikke hvor spilleren var, da bolden sidst blev spillet af en medspiller. Hvis en spiller i offside-position eksempelvis løber tilbage på egen banehalvdel og her rører bolden, igangsættes der, hvor bolden blev berørt, og ikke der, hvor spilleren stod, da den sidst blev spillet, rørt af en medspiller. Rød nummer 11 i offside-position, rød nummer 9 onside, rød nummer 8 spiller bolden frem og rammer rød nummer 8. Han straffes for at indvirke på spillet, så der er en strafbar offside, indirekte frispark, hvor den ramte ham. Rød nummer 8 sparker bolden over i området her, hvor både rød nummer 11 og rød nummer 9 kan nå bolden. Rød nummer 11 løber over og rører den. Der er nu strafbar offside, og igangsættelsen tages der, hvor spilleren rørte bolden, altså herover. Rød nummer 8 sparker bolden tilbage på egen banehalvdel. Rød nummer 11 er meget hurtig, løber op og rører ved bolden heroppe. Der er nu strafbar offside. Igangsættelsen tages på rød spillers egen banehalvdel. En forsvarer uden for banen tæller kun med, indtil spillet afbrydes, eller bolden er sparket mod midterlinjen og er ude af straffesparksfeltet. Spillet er i gang. Gul spiller bliver skadet og trækker sig ud over mållinjen. Rød nummer 8 sparker nu bolden frem til rød nummer 11. Umiddelbart ligner han en spiller, der er i offside position, men det er han ikke, for vi har både målmanden og gul spiller, som der tæller som stående på mållinjen, indtil bolden er ude af spil, eller sparket ud af straffesparksfeltet mod midterlinjen. Rød nummer 11 sparker bolden i mål, og der er mål. Igen, gul spiller er skadet, trækker sig ud. Den her gang sparker rød nummer 8 på mål. Rød nummer 11 står så langt væk, han generer på ingen måde målmandens udsyn. Han halvklarer, og bolden ryger ud til rød nummer 9. Det vil sige, at bolden har forladt straffesparksfeltet og er sparket mod midterlinjen. Han sparker nu bolden frem til rød nummer 11. Den her gang er han i strafbar offside og i offside position, fordi gul spiller tæller ikke længere med som stående på mållinjen, da bolden har forladt straffesparksfeltet og er kommet ud til rød nummer 9. Han kan derfor ikke få lov at score mål, indirekte frispark for offside. Samme situation. Forsvareren er skadet, trækker sig ud. Han tæller nu som stående på mållinjen. Rød nummer 8 sparker mod mål, der bliver halvklaret. Bolden kommer den her gang kun til straffesparksfeltets lange grænselinje, hvor rød nummer 11 løber op og sparker til bolden. Den her gang har bolden ikke forladt straffesparksfeltet. Derfor er der ikke offside, når rød nummer 11 sparker bolden i mål, og der er mål. Den her gang har vi to spillere, der kæmper om bolden. Gul er forsvareren, rød er angriberen.
I kamp om bolden, i spillets medfør, kommer gul forsvar tilfældigvis lige uden for banen, og rød nummer 11 dribler tilbage og sparker bolden over til hans medspiller, der nu sparker den i mål. Der er mål, fordi spilleren tæller som stående uden for banen, har røget ud i spillets medfør. Samme situation. De kæmper om bolden. Den her gang kommer gul uden for banen. I spillets medfør helt tilfældigt. Rød dribler tilbage. Forsvaren løber nu med ind. Da det i spillets medfør, og han ikke som sådan forsætligt har forladt banen, tæller han nu ikke som stående på mållinjen. Og derfor kan rød spiller sparke den frem til rød nummer 11, men han er endnu strafbar offside, da det kun er målmanden, der er mellem ham og mållinjen. Bolden er i spil. Gul forsvarer kan nu se, at han er lidt i problemer, fordi rød nummer 8 er ikke offside. Så han går nu bevidst ud over mållinjen for at bringe ham i offside-position. Bolden bliver spillet frem. Gul forsvar tæller nu som stående på mållinjen stadigvæk. Bolden bliver sparket i mål. Der er mål. Den her gang tildeler dommeren forsvaren en advarsel for usportslig opførsel. Det samme vil være gældende, hvis det er, at bolden ikke går i mål. Det er handlingen, den usportslige handling, at han forsøger at bringe en angriber i offside-position med unfair midler. Og derfor skal han advares, når det er, at han går ud af taktiske grunde. Forsvaren trækker igen usportsligt ud over mållinjen. Derfor tæller han som stående på mållinjen. Så når bolden bliver sparket op til rød 8, så er han ikke i offside-position, fordi at gul forsvar står som stående på mållinjen, og målmanden er på plads. Den her gang trækker han igen usportsligt ud. Vi husker, at han skal have en advarsel. Bolden bliver sparket frem mod rød nummer 8, som der stadigvæk ikke er i en offside-position. Den her gang sparker den anden gule forsvarer til bolden, så den går fremad mod midterlinjen. Bolden er uden for straffesparksfeltet. Rød nummer 11 sparker nu bolden op til rød 8, der er i en strafbar offside-position, fordi han tæller ikke længere med på linjen hernede. Bolden er sparket mod midten uden for straffesparksfeltet. Skal stadigvæk have en advarsel for usportslig opførsel, men 8'eren er i strafbar offside. En forsvarer uden for banen tæller kun med, indtil spillet afbrydes, eller bolden er sparket mod midterlinjen og er ude af straffesparksfeltet. Tilsvarende for en angriber. Træder han ind før det, betragtes han som stående på mållinjen, sidelinjen, hvor han trådte ud. Bolden er i spil. Rød 11 træder ud af banen for at undgå at blive strafbar offside. Bolden sparkes frem til rød nummer 8. Der sker ikke noget ulovligt. Han må da sparke den i mål, og der er mål. Igen. Rød 11 træder ud for at undgå at blive offside. Bolden spilles frem. Han betragtes stadigvæk som stående på mållinjen, der hvor han forlod, fordi bolden har ikke været ude af straffesparksfeltet og på vej mod midten eller ude af spil. Han vender nu om og løber tilbage og spiller bolden, og der er strafbar offside. Han skal ikke have en advarsel for at løbe ind i det her tilfælde. Bolden er i spil. Rød nummer 11 forlader banen for ikke at være strafbar offside. Bolden spilles frem. Gul 11 tæmmer bolden og sparker bolden mod midten. Bolden er ude af straffesparksfeltet og spillet mod midten. Derfor er der ikke længere tale om, at spilleren står, hvor han forlod banen, så nu løber han ind og deltager aktivt i spillet. Han opnår ikke en fordel af det, så han behøver sikkert få nogen tilladelse af dommeren til noget som helst. Der er ingen strafbarheder i den situation.
Bolden er i spil. Rød nummer 11 forlader banen for ikke at være strafbar offside. Bolden spilles nu fremad, og gul 11 tæmmer bolden. Spilleren er i mellemtiden løbet tilbage. Gul 11 sparker bolden mod midten. Han helkikser den, men den er på vej mod midten, og den er uden for straffesparksfeltet. Der er nu tale om en ny spilfase, så der er ikke offside på spilleren herude, da han nu ikke længere er stående hernede. Nu tæller han, hvor han løber ind, så han er ikke i en offside-position. Men dommeren har ikke tilladt ham at løbe på banen, og han får en fordel af, at han har forladt banen. Derfor så skal han straffes med en advarsel.